Hej med dig, og velkommen til den her optagede video masterclass om metapower fra doTERRA. Sundhed kommer indefra. doTERRA har lavet det her metapower system til os her i hele verden, og det er netop ankommet til Danmark i maj måned 2023. Metapower-systemet, det handler om sundhed på celleplan. Det er som altid, når doTERRA laver produkter, 100% naturligt. Meta, det står for metabolisme, altså vores stofskifte. Og PWR, som vi udtaler power, står for Personal Wellness Realized, altså personlig sundhed realiseret. doTERRA har skabt den her serie, fordi i verden der stiger gennemsnitslevealderen. Og vi har derfor brug for livslang livskvalitet. Det nytter jo ikke noget, at vi bliver ældre og ældre, men vores celler også bliver ældre og ældre, og at vi så sidder lige pludselig i en stol og overhovedet ikke kan bevæge os og ikke få noget ud af den sidste del af livet, hvor vi faktisk også skal nyde det og ikke længere skal være på arbejdsmarkedet. Vi har brug for at passe på vores stofskifte. Og det er det, som vi bliver hjulpet med gennem den her Metapower-serie. Hvad er det egentlig, vi normalt forbinder ved stofskiftet? De fleste de tænker straks vægtubalance. Nogle tænker diabetes, insulinresistens, mangel på energi, en uklar hjerne eller mangel på fokus. Men hvad er stofskiftet i virkeligheden? Stofskiftet, det er alle de kemiske reaktioner, der sker i vores krop. Det er alle de hormoner, hjerneceller, tarmceller, fedtceller, som regulerer vores helbred, vores aldringsproces, vores kalorieforbrænding og vores kropsvægt. Kroppen bruger brændstof, og kroppen skaber energi. Stofskiftet det spiller ind rigtig mange steder. Det spiller ind på vores vægt. Det spiller ind på vores stress management, på vores søvnmønstre, vores hud, vores muskelopbygning, vores negle, vores led, vores immunforsvar, håret, energiproduktionen, hjernefunktionen, blodsukkerniveauerne, vores aldring, cellesundhed, appetit og meget, meget mere. Hvorfor er det egentlig, at du skal tage dig af din indre sundhed? Det skal du, fordi at jo bedre stofskifte og jo mere stabilt blodsukker du har, jo yngre er dine celler. Så det betaler sig at sætte fokus på indre sundhed, jo ældre du bliver. Den metaboliske alder og den biologiske alder er ikke altid den samme hos os mennesker. Og der er alligevel en direkte sammenhæng imellem din metaboliske alder og din biologiske alder. Den biologiske alder, det er den, der står på din dåbsattest eller din fødselsattest. Den kan vi ikke rigtig løbe fra. Din metaboliske alder, det er den alder, din krop synes, den har i forhold til, hvor godt du behandler den. Jeg har en del kunder, som kommer i Gretes univers til kostvejledning, hvor deres metaboliske alder den er langt højere end den biologiske alder. Og efterhånden, som de får sundhed ind i kroppen, efterhånden, som de får vægttab, så skifter de to ofte plads. Sådan så den biologiske alder er den højeste, og den metaboliske alder er den laveste. Og det er sådan, at jo bedre dit stofskifte fungerer, jo yngre er dine celler. Efterhånden, som din biologiske alder stiger, så bliver dit stofskifte også ældre. Det har en betydning på din hud. Den mister sin elasticitet. Det har betydning for dit hår, der bliver tyndere. Det har betydning, at du får ofte mere fedt på kroppen.
Du har sværere ved at tabe dig. Din søvn bliver dårligere. Og du er ikke altid god til at holde fokus. Din mentale klarhed svækkes. Det her med aldring, det er faktisk 70% påvirket af din livsstil. Og det betyder, at aldring er et symptom, der kan behandles. Det betyder, at manglende energi er et symptom, der kan behandles. Det betyder, at uklar hjerne er et symptom, der kan behandles. Og det betyder også, at vægtubalancer er et symptom, der kan behandles. Der findes 5 livsstilsacceleratorer. Den første, det er nærende og sund kost. Den anden, det er daglig bevægelse. Den tredje er relationer. Både kærlige relationer til andre mennesker, men bestemt også selvkærlige relationer til dig selv. Så har vi proaktiv stressmanagement, som vi også skal tage os af. Og så har vi endelig sundhedsoptimerende kosttilskud. For selvom vi spiser nok så nærende og sund kost, så er der alligevel nogle ting, som vi ikke kan spise os til. Og der kan vi heldigvis bruge kosttilskud som et supplement. Og det er så her, doTERRA går ind og hjælper os med MetaPower-serien. De første 3 produkter, jeg vil fortælle dig om, det er MetaPower-olieblandingen. Den består af olierne ingefær, pebermynte, greb, citron og kanel. De her olier tilsammen, de kan mindske cravings, så du ikke spiser for meget sukker, eller for meget fedt, eller for salte fødevarer. Det er faktisk påvist, at det kan sænke væksten af fedtceller, så de ikke gror så store. Mange tror, at når de tager på, så er det fordi, de får flere fedtceller. Sådan er det ikke. Det er sådan, at vi har det antal fedtceller, vi har, og de er så større eller mindre afhængig af vores størrelse. Så her har vi altså med en olieblanding at gøre, der kan sænke væksten af vores fedtceller, hvis det er nødvendigt for os, så de ikke gror så store, og så de bliver mindre igen. Det er noget, der kan støtte vores stofskifte på et overordnet niveau. Og faktisk alle produkterne i hele MetaPower-serien indeholder den her olieblanding. Lad os kigge lidt på de første 3 produkter af MetaPower-serien, som vi kalder MetaPower-olieblandingen. Den første er en lille 15 ml flaske med 250 dråber af MetaPower-olieblandingen af de her 5 essentielle olier. Den anden, det er MetaPower Beadlets, eller jeg kalder dem også perler for at blive det danske sprog, som vi jo er. Det er nogen, man kan tage med på farten, og det vender jeg lige tilbage til lige om et øjeblik. Den sidste, det er MetaPower Softgels, som man bruger til at støtte blodsukker og fedtceller i forbindelse med måltider. Perlerne indeholder 2 dråber af MetaPower-olien, og Softgels indeholder 4 dråber af MetaPower-olien. Det er bare nemt at komme til på den her måde. Olien, den kan man tage på forskellige måder. Den kan man tage 1-2 dråber i noget vand, eller man kan bruge den i sin smoothie, sådan som jeg gør hver morgen. Man kan komme den i kropsolie eller kropslotion. Man kan også bruge den til tørbørstning, altså komme den bare helt almindeligt på huden. Perlerne, dem kan man tage 1 eller flere gange om dagen ved cravings. Det er, hvis vi ikke lige har den her MetaPower olieflaske ved hånden, så vi kan tage 1 eller 2 dråber i et glas vand, når vi oplever cravings. Så vi er ude et eller andet sted og oplever en craving, så skynder vi os lige at åbne den her lille, som vi har i tasken, og så tager vi den, knuser den mellem tænderne, den har en fantastisk smag, og så er den craving aflevet. Og så som sagt, så softgels, de støtter blodsukker og fedtceller, det tager man 1-3 gange dagligt, sammen med sit kosttilskud, hvis du bruger doTERRA's kosttilskud, LLV, morgen og aften, eller efter måltiderne.
Det fjerde produkt i MetaPower-serien hedder MetaPower Assist. Det er et kosttilskud, som hjælper med at regulere blodsukkerudsving. Det hjælper med, at hurtige kulhydrater optages langsommere, altså de her hvide kulhydrater, som jeg plejer gerne at kalde dem, som kommer fra raffineret sukker og hvidt brød og hvid pasta, alt det, der ikke er fuldkorn. Det er sådan noget, der så bliver optaget langsommere i vores krop. Det hjælper os med at stabilisere vores blodsukker i løbet af dagen. MetaPower Assist har to hovedingredienser. Det ene, det er morbær. Det er påvist, at morbær kan reducere blodsukkerstigninger efter et måltid med 42%. Det mindsker optaget af kulhydrater igennem hele dagen, og morbær er i øvrigt fyldt med C-vitaminer, som bidrager til immunforsvarets normale funktion og til at mindske træthed. Den anden hovedingrediens i MetaPower Assist hedder berberine. Berberine er med til at reducere insulinen i kroppen. Det giver lavere blodsukker, det øger vores cellers evne til at producere energi, det sænker kolesterol, reducerer risiko for hjertesygdomme, støtter vægttab, bekæmper inflammation og balancerer dit blodtryk. Så igen er vi ude i, at det her er et produkt, der kan støtte dit blodsukker og dine fedtceller. Hvordan bruger du så MetaPower Assist? Det bruger du ved, at du tager 1-2 kapsler 15-30 minutter inden dagens største måltid, der hvor der er flest kulhydrater. Eller hvis du vil sætte mere intenst ind, så kan du tage dem til hvert måltid. Det sidste produkt i MetaPower-serien er MetaPower Kollagen. Det meste kollagen, du kan købe i handlen i dag, indeholder et sted mellem 1 og 3 typer kollagen. doTERRA's kollagen indeholder 9 typer let optagelig kollagen, blandt andet med B-vitaminet NMN, der hjælper vores krop til at producere NAD+, som er det, der er med til at holde os unge. NAD+, har vi en mængde af i kroppen, og efterhånden som vi bliver ældre, så bliver kroppen dårligere og dårligere til at producere NAD+, af sig selv. Og når der ikke er mere NAD+, i kroppen, så er der heller ikke mere liv til os. Så derfor er det rigtig, rigtig vigtigt at få tilført noget NAD+, eller rettere sagt noget B-vitamin, så vi kan begynde at producere lidt mere af NAD+. Det indeholder også 9 andre power ingredienser, som er med til at støtte op omkring hele vores cellefunktion. Det indeholder let optagelige tripeptider, som er nedbrudt, så kroppen kan optage det med det samme. MetaPower kollagen er 12 gange mere optageligt end normal kollagen. MetaPower kollagen kan forbedre vores huds elasticitet og fugt. Det kan støtte stofskiftets energiproduktion. Det kan støtte vores hjertesundhed. Det kan støtte et sundt blodtryk. Og det er fyldt med antioxidanter, der beskytter vores celler. Antioxidanter, der styrker vores krop. Det beskytter celler og væv imod aldring. Og det forbedrer generelt aldringsprocessen. Og så beskytter det hud mod at ældes for hurtigt. Så de 9 forskellige typer kollagen, som MetaPower kollagenet indeholder, det gør noget forskelligt i vores krop. Det gør noget for hudens elasticitet. Det gør noget for vores knogler og led, for vores muskler, for hjernen og for cellemembraner, sådan så de ikke bliver beskadiget af oxidativ stress. Hvad er oxidativ stress for en størrelse? Hvis du kigger på de her 3 små celler oppe i toppen, så har vi til venstre en normal celle, så har vi i midten en celle, der bliver angrebet af frie radikaler, og til højre der har vi en celle med oxidativt stress. Oxidativt stress
Det kan kort fortalt defineres som en ubalance imellem kroppens indhold af frie radikaler, altså molekyler, der er kemisk ustabile, og antioxidanter, som er molekyler i kroppen, der bekæmper de frie radikaler. Så det er altså lidt de onde og de gode her. Når kroppens indhold af antioxidanter er for lavt i forhold til antallet af frie radikaler i kroppen, så opstår der oxidativ stress. Når du begynder på daglig basis at tage MetaPower kollagen, så bliver dine celler yngre. Og unge celler, de kan give mere energi, de kan give mental klarhed, strammere hud, færre grå hår, mere hårvækst, bedre stofskifte og bedre fungerende slimhinder. Hvordan bruger du så MetaPower kollagenet? Du skal drikke det i koldt eller stuetempereret vand en gang om dagen. Du skal huske, at du skal drikke det inden for 60 sekunder, fra du har blandet det med vand. Ingredienserne de aktiveres af vandet, og du får størst udbytte ved hurtigt indtag. Brug gerne kun omkring 1,5 dl. Det har en fantastisk citrussmag, så det bliver en lille bitte smule stærkere, end hvis man bruger for eksempel 2,5 eller 3 dl. Men til gengæld, hvis man skal drikke det inden for 60 sekunder, så kan det godt være lidt en udfordring for nogen at få så meget vand ned på en gang. Så derfor sørg for, at det kun er 1,5 dl. Det smager faktisk ganske udmærket. Og så få det opløst enten med en mælkeskummer eller med en shaker, så du kan drikke det inden for de første 60 sekunder. Jeg har lavet et forslag til, hvordan du kan bruge hele systemet over en dag. Om morgenen der kan du starte med 1,5 dl vand med 2 dråber MetaPower olie i og et brev kollagenpulver. På den måde så får du ikke alt for meget vand på en gang. Man skal godt nok have 1 liter, 1,5, 2 liter vand i løbet af en dag, men du skal ikke have så meget på en gang. Så nøjes med at tage 1,5 dl vand med olien og med kollagenpulveret. Dertil så tager du så også en MetaPower softgel sammen med dit kosttilskud, som du i øvrigt spiser til din morgenmad. I løbet af dagen, der kan du så tage MetaPower perlerne, dem der hedder bitlets, eller du kan tage, hvis du er hjemme, et par dråber olie i vand. Så tager du MetaPower Assist før din frokost, hvis det er her, du får mange kulhydrater, eller det er dit største måltid på dagen. Og så tager du igen en MetaPower Softgel efter dit måltid. Om aftenen, hvis ikke du har taget MetaPower Assist til dit frokostmåltid, så tager du det her, hvis det er dit aftensmåltid, der indeholder flest kulhydrater, eller er dit største måltid på dagen. Og så tager du også din MetaPower Softgel sammen med dit kosttilskud, du eventuelt også tager om aftenen. Nu sidder du nok og tænker, hvordan får jeg dog fat i det her MetaPower-system? For nej, du kan ikke gå ned i Føtex, eller Bilka, eller Lidl, eller Rema og købe det. Du skal købe det direkte hos doTERRA. Du kan købe olierne direkte hos doTERRA, når du først har fået et kundenummer. Det koster ikke noget at blive kunde hos doTERRA, når man køber et MetaPower sæt. Og på den måde så får du faktisk 25% rabat på alle doTERRAs produkter. Vi kan tage en snak om det her, hvis du føler dig en lille smule usikker. Jeg er der til at hjælpe dig, og det er jeg også, når du bliver kunde. Jeg hjælper dig lige indtil du føler, at du er i stand til selv at kunne håndtere dine bestillinger. Du kan kontakte mig på telefon 71 70 25 60, eller du kan skrive en e-mail til mig på grete@gretesunivers.dk. Du kan også booke en gratis samtale om doTERRA på det her link, og det er et link, som jeg ligger i kommentarsporet til den her video. Endelig, så hvis du føler dig helt sikker på, at det her vil du bare i gang med så hurtigt som muligt, og du synes, at den her gennemgang den har været tilstrækkelig til, at du er klar til at købe, så ligger der også et
link direkte ind til shoppen, så du selv kan bestille, og så er der meget hurtig levering fra doTERRA, så du i løbet af ganske få dage, en lille uges tid faktisk, så er du i gang, og så er du kørende med det her MetaPower-system. Og så vil jeg sige til dig, hold lige øje med din indbakke, fordi inden længe, så kommer der en 30-dages sundhedschallenge for alle jer, der køber doTERRA's MetaPower-serie. Vi har også en Facebook-gruppe for dem, der har købt allerede nu, som udveksler erfaringer, og hvor vi kan stille spørgsmål til hinanden. Hvis du har spørgsmål på nuværende tidspunkt, så er du velkommen til at skrive dem til mig på en mail, eller sende en sms til mig på det telefonnummer, jeg viste dig lige før. Du kan også skrive i kommentarsporet herunder, eller du kan booke den her gratis samtale, og så stille dine spørgsmål der. Jeg vil glæde mig til at møde dig som kunde hos doTERRA. Jeg vil glæde mig til at dele den her MetaPower-rejse sammen med dig. Og indtil vi mødes, så vil jeg bare sige tusind tak, fordi du så med, og skab en fantastisk dag. Hej med dig.